de fleste drenge, de er ikke så slemme, som man tror, de er. Jeg hedder Celine, og jeg læser IT-produktudvikling på mit 6. semester. På min årgang er vi 4 piger. Jeg tror, rigtig mange unge piger i dag, de har en fordom om, at dem, der læser IT-produktudvikling eller teknologi, det er nogle drenge, der sidder nede i en kælder med en sort skærm og grøn kodeskrift, der bare kører derudad. Det er det ikke. Nu skal jeg bare til hjem, det er fredag. Jeg vil gerne i fredagsbar. Der er også rigtig meget andet ved at læse de her studier. Du kan også lidt gøre det til din egen vej. Det er fordi mine er så kun det sådan actuated interfaces. Til at starte med tænkte jeg faktisk, at det ville blive rigtig udfordrende. Men nu, der synes jeg, det er helt vildt fedt. Det har været sådan, det er faktisk normale piger, der jeg vil sige, go for it.